Take a picture and send it to China. And he is lying out. Look. Oh, this one, no, this one. This one. Yeah, they are lucky they are goats because they have a lot to choose from. Yeah. One is empty, they can just go to another. Hello, goat. No, it's dead. He's dead. I want to.
Er der? Hvad vil du helst? Hold eller bord? Ved du hvad, når det ikke er hernede, så vil jeg fange fisk. Nej, må jeg bore den først? Wow! Hov, stop! Okay. Lad se, hvor den ligger og slænger sig ind der. Ja. Ja, så der er de små. Ja, det er simpelthen han. Jeg skal ikke gå hen til den, så flytter det. Ja, det er godt, du tager den billede, vores flotte nye værk her. Hvor er det bare? Det er det bedste, der er sket i lang tid med gyderne. Det er lige før med. At I på mandag, eller... Jeg skal lave det der. Ja, ellers lad være med at komme i kø. Ja, de kan jo stå på hver side af det her. Det er også fordi, jeg er normalt så slås på sådan noget. Nu kan de jo stå der, uden at jeg sad på hinanden. Ja. Thank you.
Ha, ha, ha.